Velkommen til alle, der er kommet her for at deltage i præsentationen af arkivportalen Arkiv.dk. Det er en ufattelig stor dag for os i lokalarkivbevægelsen, tør jeg vel sige. Og vi er derfor ikke mindst glade for, at Rigsarkivar Asbjørn Hellum, som tilbage for rigtig mange år siden var med til at tage initiativet til, at arkiverne kunne registrere elektronisk, at han er kommet for at være den, som formelt indgiver den her database. Tak til Jørgen, fordi jeg blev inviteret til at deltage her i dag, og selvfølgelig også en særlig tak, fordi jeg blev indbudt til at sige nogle ord til det her. Jeg vil sige, for mig er det egentlig en meget, meget stor dag at stå her og skal være med til at åbne den her arkivportal. Og når det er det, jamen så er der flere ting, der gør det. Man kan sige, hvis man vil være synlig i dag, så skal man være på internettet. Det man får ud af det, der bliver åbnet i dag, det er jo, at man i virkeligheden får fuldendt den vision, som vi var nogen, der havde for rigtig, rigtig mange år siden. Det er også derfor, jeg har den hårfarve, som jeg har. Nemlig i februar 1984, hvor der på det mest centrale sted i Danmark, nemlig på et seminar i Skjern, blev præsenteret de første tanker om, at man jo kunne bruge EDB inden for arkivverdenen. Og EDB, det var det, man kaldte det dengang. Det hedder det jo ikke længere. Og man kan sige, at det vi gør i dag, det er sådan set for alvor og for første gang at få fuldført den vision. Så det spændende er jo sådan set, hvis jeg skal tale fremad, hvad SLA har som den kommende vision for, hvad de skal lave, fordi man kan jo ikke sidde med fingre i lommen til det her. Men man kan sige, at når man fuldfølger den her vision, så er det jo måske ikke helt på samme måde, som vi tænkte i 1984. Det kom jo som sagt ikke lige med det samme. Der var faktisk også lidt diskussion. Altså, den her vision om, at man skulle bruge EDB til at lave arkivarbejde, den blev selvfølgelig mødt af nogen med begejstring. Jeg er jo ikke sikker på, at det var de fleste, men den blev faktisk mødt med begejstring af nogen. Der var også nogen, det var nok de fleste, der mødte den som lidt skeptisk. Altså, hvad var nu det for noget? Vi har jo egentlig gjort det ganske godt indtil nu. Og så var der den sidste gruppe, som heller ikke var ubetydelig. Altså, der var faktisk en ret betydelig gruppe, som nok mente, at det med EDB og lokalarkiver, det var to uforenelige størrelser. Men jeg tror, det er ret væsentligt her at se på, hvad er forudsætningen for de her ting, vi står med i dag? Jamen forudsætningen både for at indføre IT i lokalarkiverne med held, og for at lave de her ting, som bliver åbnet i dag, det er jo i virkeligheden det grundlæggende arbejde, som blev sat i gang længe før 1984 idéerne. Men i virkeligheden er det et enormt arbejde, der er lavet, og det er jo et arbejde, der fortsætter, fordi det er betingelsen for, at der kommer flere ting ind. Og selvom vi i dag står og roser jer for, at der nu kommer en enorm mængde af materiale på nettet, som ikke har været der tidligere, jamen så er betingelsen for, at det stadigvæk er aktuelt, at det arbejde fortsætter. For første gang, så bliver vi nu udsat for den mulighed, eller brugerne får den mulighed, at de nu 24 timer i døgnet, 365 dage om året, har adgang til samtlige de data, der ligger i de ca. 550 arkiver, der er med i den her ordning, som bruger Archibas. Jeg mener, at det vi ser her i dag, det er et udtryk for, at SLA og lokalarkiverne har magtet at tage de udfordringer op, som digitaliseringen af det danske samfund kræver. Kravene til ikke kun synlighed, men til at være med i det her og til at skaffe sig brugere, det er, at man er synlig og på internet. For mig at se, så bliver vi både i lokalarkivverdenen og også i Rigsarkivets verden udfordret med, at vores brugere forventer at kan få direkte adgang til kilderne. Og det her det er jo første led også i, at lokalarkiverne kommer med i den trend, som vi andre er, nemlig at digitalisere bunkevis af arkivalier, så folk kan sidde hjemme ved sig selv og arbejde. Det her, det bliver helt uvurderligt, og det er en helt nødvendig redskab for, at lokalarkiverne kommer med over i den udvikling og kan fastholde
den centrale position, som lokalarkiverne har. Og det er jeg faktisk rigtig glad for. Så jeg vil slutte af med at sige tillykke til lokalarkiverne og til SLA, som igen har vist, at man ved at stå sammen, og ved også at gå ud og få støtte fra fonde og lignende, har vist, at de har kunne løse de udfordringer og finde gode løsninger på de udfordringer, der er. Og at det på den måde er jeg sikker på, at det vil også gøre i fremtiden, og at man derfor kan fastholde, at der er at lokalhistorien er populær. Der har aldrig, tror jeg, været større interesse for lokalhistorien. Den interesse, den vil også være der i det digitale samfund. Og jeg er overbevist om, at selv med de store udfordringer, specielt med hensyn til digitalt materiale, der er, så vil der være en stor plads til lokale stadsarkiverne, også i den sammenhæng. Så tillykke med det. Og så skal jeg trykke på et eller andet, selvom der stadigvæk er 39 minutter tilbage, som kommer frem her. Og så skal jeg på den måde erklære Arkiv.dk delvist åben. Der Det er jo kun her i huset, I får lov til at se den indtil videre. Det er først her kl. 16, at den sådan officielt går i luften uden for huset. Som I måske har hørt, så er der jo indgået en aftale med Kommedan om, at vi nu må lægge alle vores billeder ud, uden at tænke på, om der er ophavsret på dem. Den blev indgået her, faldt på plads her i torsdags, og den vil I komme til at høre meget mere om. Men den her aftale indebærer blandt andet også, at vi har lagt et lille vandmærke i de her billeder, for at man kan se, at det kommer fra Arkiv.dk. Man kan sige, at hele det her projekt, det nye Arkivas 5, har jo så udmøntet sig i, at vi nu får den her formidlingsportal Arkiv.dk, og det er jo kun første skridt. Det er jo lokalarkiverne, eller lokale stadsarkiverne, som bruger Arkivas, der her præsenterer deres data. Men man kan jo sagtens forestille sig, at der vil være mange andre muligheder. Vi kunne også sagtens se for os, at vi kunne dele vores data på den store europæiske søgeportal Europana. Og det er alle vores data sådan set klar til, at det kan teknisk lade sig gøre. Det er jo første trin i raketten, kan man sige. Det er første version af Arkiv.dk. Det er første version af Arkivas 5, som ligger bagved. Vi er jo ikke færdige. Det er kun første skridt på vejen. Der vil komme ny udvikling både af Arkivas 5 og af Arkiv.dk. Man kan forestille sig mange ting, som vi kunne. Vi har blandt andet også snakket lidt om, at man kunne lægge undervisningsmateriale ud herpå, sådan at vi kunne ramme folkeskolerne bedre og andre uddannelsesinstitutioner. Men når I går hjem i dag herfra, og vi har passeret kl. 4 og har åbnet den her portal, så er arkivverdenen jo ændret, fordi hvad sker der, når I nu møder op på arkivet i næste uge? Jamen, så ligger der måske en hel bunke mails i jeres indbakke på folk, der har siddet og kigget her i weekenden på Arkiv.dk. Vi skal nok indstille os på, at det ikke er os, der nødvendigvis styrer mere, fordi vi vil i høj grad, nu hvor vi går online, og styret af vores brugere og de ønsker, som de har. Så jeg vil ikke sige mere, jeg vil overlade ordet til Jørgen. Tak til Asbjørn og tak til Dorte for deres indlæg her. Se, da vi for 3-4 år siden i SLA og i bestyrelsen for Arkivas-selskabet, det anpartsselskab, som vi ejer 100%, og som vi driver udviklingen igennem, da vi der prøvede at line op til det her projekt, der tænkte vi jo naturligvis, at udviklingen af det måtte vi nok gå til Kulturministeriet for at få finansieret. De havde nemlig for 10-12 år siden finansieret udviklingen fra Arkivas 3 til Arkivas 4.
Vi fik imidlertid, da vi havde haft en udvælgelsesprocedure og havde valgt Digitaliseringshuset Ditmer som den foretrukne leverandør, så fik vi en lang næse, da vi søgte Kulturministeriet. Det havde de ikke nogen penge til. Det var vi selvfølgelig skuffede over. Men lykkeligvis så viste det sig, at AP Møllerfonden, da vi så nogle måneder senere søgte dem, at de stillede 1,8 millioner kroner, 2/3 af det stipulerede beløb, til rådighed for projektet. Og det vil jeg allerførst starte med at sige rigtig mange tak til AP Møllerfonden for. Det har været en betingelse, uden hvilken det her aldrig var blevet til noget. Rent faktisk er det her jo et IT-projekt, hvor både tidsplanen og budgettet er overholdt. Det skyldes nok, at jeg ikke har blandet mig i det. Bortset fra det og fastslå, at det var sådan, det skulle være. Det der med, at hvordan vi har kunne takle forholdet til arkiverne, har været en åben proces fra de første regionale møder, hvor arkiverne fik lov til at bidrage med idéer. Og heldigvis har projektkernegruppen også i det forløb, der nu har været med Ditmer, hele tiden holdt vores medlemmer orienteret om, hvad vej man gik. Og det synes jeg har været rigtig sjovt. Er det her så det rigtige resultat? Det endelige resultat? Nej. Nogen vil selvfølgelig i dag, som mig, lægge vægt på de enorme fremskridt, der er sket, men der skal også nok sidde nogen, der i stedet for vil fokusere på hullerne i Østen. Vi har syntes alle sammen omkring det her projekt, at det var vigtigt at komme i luften nu. Det har været savnet i mange år. Vi tror, at rigtig mange brugere vil være rigtig glade for sitet. Og vi lover at sætte fuld kraft på videreudvikling allerede fra næste måned. Derfor inviterer vi også vores medlemmer til hele tiden fremadrettet at komme med input til videreudvikling af registreringssystemet Arkivastem og internetportalen arkiv.dk. Hjertelig velkommen og tak fordi I kom. Kun 35 sekunder til, og jeg kunne godt tænke mig, at I alle sammen vil hjælpe os med at tælle ned de sidste 10 sekunder, inden at siden går i luften. Dorte sidder derovre med fingeren på knappen, og lige om lidt, så kommer vi på 10 sekunder, og så tæller vi ned til 0. Er I med på det? Ja. Godt. 10, 9, 8,